for kanten af badekarret og siger goddag, hallo og et kæmpe godmorgen til dig. Er der nogen i røret? Ja. Det er der. Jeg tænkte det nok. Godmorgen. Godmorgen. Hvad hedder du? Daniel. Hej Daniel, hvor gammel er du? 3 år. 3 år gammel? Det var ikke meget. Og du har en lillebror, eller er der også en lille søster? En lille søster. Hvad hedder hun? Camilla. Er hun ved at få mad, siden hun tuder en lille bit smule? Nej, hun skal ikke have mad. Hun har fået morgenmad. Har du også fået? Har du fået morgenmad, Daniel? Ja. Aha, hvad fik du at spise? Jeg fik boller. Og hvad var der oven på bollerne? Smør og chokolade. Wow, hvor er du heldig. Smagte det godt? Det var måske fastelavnsboller. Det tror jeg, det var. Fordi der er ikke noget så godt som sådan på en fastelavnsmandag at få en god og en herlig og en dejlig omgang fastelavnsboller ned i maven. Ellers er der nogen, der laver ballade. Jan Bubber. Ja? Ved du hvad? Vi skal også have fastelavnsboller nede i min børnehave. Jeg tænkte nok, hvor er I heldige. Daniel, du er dagens mand i Skysår. Så heldig er du. Det tror jeg. Kan du synge en fastelavnssang måske? Eller en anden sang? Det er ligegyldigt, Dan. Ja, jeg synger den der. Fastelavn er mit navn. Ja. Okay, jeg er klar. Jeg tænder lige rockblomsten, og så er jeg klar, Daniel. Værsgo. Boller og boller, lille boller vil jeg have. Hvis jeg ingen boller får, så laver jeg ballade. Det er rigtigt, Daniel. Hvad for noget ballade kunne du allerbedst tænke dig at lave, hvis du skulle lave ballade? Det ved jeg ikke. Nej, det er også godt. Det behøver du slet ikke tænke på. For ved du hvad? Du har lige fået boller. Det har du lige selv forklaret. Og skal oven i købet have boller i børnehaven. Jeg har noget til dig, Daniel. Er du klar? Ja. Jeg har et ur. Et vækkeur, så du kan komme op om morgenen. Ikke? Så kan du stå der, og så skal jeg nok lære dig klokken. Eller så skal din mor eller far. Og så har jeg en plade eller et bånd. Hvad kan du allerbedst tænke dig? Pladen. Det er i orden, så gør vi bare sådan her. Så har du fået pladen. Og du kan komme herind og hente den. Er du med på det? Ja. Ved du, hvor vi bor henne? Kan du huske adressen? Nummer for salen, nummer 111. Præcis, Daniel. Jeg glæder mig til, du kommer og henter dine ting. Okay? Skal vi se, om der kan lægge først på? Ja. Glædelig fastelavn. 1, 2, 3. 3. Nu. Samtidig. Eller også så var Daniel lidt før. Jeg ved det ikke. I hvert fald, have den bedste af den bedste dag. Hej, glædelig fastelavn.